til her, mens hundene leger her til morgen. Jeg synes altså, det er sjovt, når de er i det hopla humør. Og de bare vil lege og lege og lege. De har jo sovet hele natten, så nu går den vilde jagt. Skal der ske noget? Hold da op. Hvad? Hold da lige ferie. Jeg sidder Mille op i den nye hundekår. Ja. Så går vi lige til angreb på Carla. Det er altså bare leg. Nå, Mille, hvorfor er du begyndt at ligge op i hundekåren? Det er meget sjovt, Thomas. Ja. Hun ligger op i den nye hundekår. Er det en gren, mamma? Hvad, Carla? Er det en gren, hun har i munden? Jeg skal lige også se, hvor hun laver. Hvad er det, du har i munden? Du bider vel ikke i den nye hundekår, vel? Nej, du har bare fundet en gren derude. Det var en gren, de havde fundet derude. Nu slås det nok om grenen. For der var kun én gren. Ja, nu har Carla taget den. Ej, har du taget Malles kat? Åh, hvor er du sød, hva? Skal du lege med Malles kat? Nej, nu skal hun have grenen for Carla. Ej, Thomas. Carla har taget en gren, som Mille har fundet. Hvad er det? Ej, du er altså virkelig en cirkusær sindsmål. Jeg så, hvad sjovt i går. Der, du ved, de har det der tykke ben der, ikke? Ja. Nej, du må ikke bide den der. Det hedder Mille. Ej, så er du det undskyld. Ja. Carla havde tykke ben, og så kom Mille og tog det. Ja. Så kunne hun altså løbe. Hun kunne blive med at løbe fra Carla. Så hun løb rundt med det der, og Carla løb halset efter for at fange det. Ej, det er så sjovt. Det er simpelthen så underholdende. Jeg kan kigge på dem i timevis. Mm. Især når de har sovet her, og nu er de friske her til morgen, så skal de virkelig lege. Ja. Og afreagere, ikke? Carla har også taget så godt imod hende, vores chihuahua på snart 2 år. Ja. Mille er jo kun, hvad, 12 uger nu? Det er den lille sorte frækker der. Ja. Det er Mille, hvis ikke I har fulgt med så længe på vores kanal. Det er sjovt at se. Thomas, det er altså rimelig sjovt at se. Ja. Kan vi gøre sig selv? Ah, det skal jeg altså love for. Hun stærk på den her måde. Det er altså virkelig underholdende. Nu tabte den ene af dem grenen. Jeg tror, de slås ligesom lidt om den ene gren. Ja. De er altså skønne. De er også enormt meget glade af hinanden. Ja. Og Carla grenen i munden. Skulle se, du kommer, Mille, nok. Så bliver hun bare overfaldet for vildt. Ej, det er altså også sjovt at se, som de kan lege. Ja. Det er godt, hun ikke har så store tænder. Ja. De passer også perfekt sammen i størrelsen, ikke? Til at kunne lege sammen. Mille, du er altså en vild bas. Du er en vild bas. Hva? Nu skulle du lige have lidt mad her på vejen. Hvor skulle du lige have lidt mad? Bliver du lidt træt? Sikke de smasker. Hva? Sikke de smasker. Ej, altså nogle søde hunde. Det er I. Det kommer vi altså ikke hunde om. Der er også rigtig mange, der spørger mig, hvilken race vores nye hund er. Ja. Men det er sjovt, de spørger om det inde på Instagram, for jeg skriver det altid i mine stories. Ja. Altså, jeg hashtagger altid hendes race. Jeg kan også skrive det. Det er også meget svært at huske, faktisk. Ja, jeg kan dårligt udtale det. Carla. Carla, jeg fandt den her gren. Carla. Carla.
Var det den her, jeg slog sammen? Nå, nu kommer Mille, når hun spiser sin mad. Sker der nok noget? Nej, det skal ikke tage kameraet. Hej, altså den der lille cirkushest. Og du se, hvordan hun overfalder Carlas kat? Ja. Det er så, så vildt. Ej. Det er så sjovt. Jamen, hun vil hen. Ej, nu skal hun lige hen og spise og drikke lidt. Nå, det skal hun så ikke. Ej, hvor du smæsker. Hvor du smæsker. Mille. Prøv at se, Carla, hun kigger på hende. Så, nu skal der ske noget igen. Så skal vi lige have lidt mere mad. Ej, du vælter da ikke skålen. Så, du spiser godt, men du skal da også snart vokse lidt. Skal du have lege med badebolden? Ej, hun står og skubber til badebolden, Thomas. Ja, den kan jo heldigvis ikke blive færdig, men... Hun har punkteret det lille badebassin ud. Ja, hun har med hendes skarpe tænder, ikke? Ja, ja, hun er altså en læber. Det er hun. Ah, nu skal Carl Umbert også have mad. Så skal I smaske om kap her til morgen. Hvad? Carla, du skal da ikke tage den fra Mila. Det er da strengt, Carla. Så nu skal hun nok over mere. Eller også vil hun lege. Jeg tror, hun vil lege. Ej, nu skal Carla lige dominere hende lidt, tror jeg. Og nu går du og leger. Det var det. Nu gider de ikke snakke mere med os. Nå, skat. Ja. Vi skal have lidt skyr til morgenmad. Jeg skal også lige høre om dit løb i går. Ja. Hvordan gik det med din... Var det en 12 kilometer, vi lavede en video om i går, du skulle ud på vores kanal her? Ja, det var meningen. Det skulle være en 12 kilometer. Ja, du vidste jo, dit løbeur skulle løbe 12 kilometer. Der sluttede vi, hvis det går på vores video. Ja. Men... Og det var hele tiden meningen. Og det var også meningen, da jeg ramte 9 kilometer. Men så begyndte jeg at blive meget, meget træt. Og det var også meget varmt i går, faktisk. Det var varmere, end jeg lige havde regnet med. Ja, det var det. Så ja, jeg løb lige lidt ekstra og kom hjem på 10,5 kilometer. Ja. Og jeg løb meget langsomt til sidst. Ja, det er klart. Jeg løb faktisk sådan en rimelig tempo de første 9 kilometer, men de sidste halvanden var lidt hårdt at komme hjem på. Ah, det kan jeg godt forstå, men 10,5 kilometer er også flot. Jeg tror, jeg løb på en time og 4-5 minutter eller sådan et eller andet. Ja. Så det var okay på 10,5 kilometer. Men du havde håbet på, at det skulle have været en 12 kilometer. Det var planen, at det skulle have været en 12, ja. Så jeg tror måske også, da jeg løb 12 sidste gang, løb jeg meget langsomt. Der løb jeg jo egentlig bare for at komme hjem igen, ikke? Ja. Så der tror jeg løb kilometertider på 6 minutter og 20 eller sådan et eller andet. Så, men jeg vil også gerne, ned under de 6 minutter per kilometer jo. Ja. Så det holdt jeg jo så også en god del af ruten, men jeg var godt nok træt til sidst. Men som sagt, det var meget varmt jo. Jeg tror, det var 25 grader går eftermiddag, da du løb, ikke? Ja, men jeg kunne mærke solen bakke lige ned i hovedet på mig, og der var ikke nogen vind. Og, nej. Så... Jeg synes altså også 10,5. Det er altså flot. Altså jeg kan dårligt løbe fra den ene lygtepæl til den anden. Så jeg synes det er flot. Tak. Så, og nu skal vi er jo i gang med den her sådan livsstil. Det er det. Så vi skal have lidt skyr til morgenmad. Ja. Vi skal have gæster i dag. Vi har jo haft nogle usunde dage i løbet af ugen, så det må vi ikke i løbet af weekenden. Normalt så har vi en dag i weekenden, hvor vi gerne må spise usundt, men den har vi så taget på forhånd. Ja. Vi må heller ikke drikke rødvin, altså eller få noget spiritus, fordi at man siger, at rødvin og spiritus og sukker, det er helst nogle af de to ting, man skal holde sig væk fra. Så vi må kun få et glas rødvin en gang om ugen, eller hvis vi inviterer ud til nogle familiemiddag, så er det også okay. Men ellers så prøver vi kun sukker og alkohol en gang om ugen. Så. Og i dag kommer vores voksne døtre, Simone og Stine. Ja. Men der er vi jo også handlet rimelig sundt ind til i aften. Ja. Jeg har tænkt mig at lave
en række cocktails senere, sådan så jeg forbereder det, inden de kommer, og sætter dem på køl, men jeg vil gerne lave en video til jer her på den her kanal, så jeg kan se, hvordan jeg laver række cocktail. Kunne det ikke være en meget god idé? Jo, og det er jo altid lækkert. Det er lækkert og sundt. Rimelig sundt med salat og rejer. Række cocktail, det er lidt sjovt. Ja. Det er sådan noget, man husker fra 80'erne, ikke? Jo. Række cocktail, det var meget moderne dengang. Men det vil jo altid være lækkert, ikke? Det er en klassiker. Ja, jeg kan også godt lide kammuslinger til forret. Åh, det er længe siden, vi har fået det. Ja, det gjorde vi meget en overgang, ja. Ikke? Jo. Kammuslinger, det smager så fantastisk. Ja, det fik vi rigtig tiden en gang. Ja, det skal vi. Fandt ud af, at der var sådan noget. Ja, det skal vi snart gøre igen. Ja. Så. Nå, men hej hej her for os, og tak fordi I så med. Hej hej.